What the fuck? Hvad så, bøsser? Det er din dreng, Harry siger. Nu har jeg fandme for nok i Ivan. Jeg tror aldrig, jeg vil lave den her rant her. Men her er den. Her er Ivans cancerkanal. Skal vi så se, hvad for noget lort han har fået lavet? 5 subs. Jesus Christ. Den første video vi ser er How to make a toast tutorial. What the fuck? Okay, indtil videre sidder han bare og laver en toast. Den her video, den ser ud til at være meget normal. What the fuck? Han prøver seriøst at lave en toast på sin laptop ved at bruge sit diskdrev. Hold da kæft, den der toast her, det gider jeg fandme ikke at spise. Nu er den her bare inde i Ivans klamme fucking diskdrev. Ivan er seriøst den mest klammeste person jeg kender i fucking hele verden. Nu kigger vi så på den næste video, som hedder Stop Mobning. For fanden, jeg havde seriøst fucking Stop Mobning videoer. Ikke nok med at han er en gnom og en retard. Han er også en mobber. Hvorfor er han nødt til at lave det spin? Det får ham til at ligne en komplet idiot. Hvorfor har han valgt sådan noget lorte no copyright musik? Det er da fucking forfærdeligt at høre på. Lad os gå videre til det næste. Det næste vi skal se er Bjergsigten Remix, Behind the Scenes. Det kommer sikkert til at blive noget lort, men let's do it. Der var lige en afbrydelse. Nej, jeg skal sige der var ikke afbrydelse. Du gør det sådan her med telefonen, fordi du filmer en mail lort. Jeg skal også sige lad. Du glemte. Der var ikke afbrydelse. Prøv lige at høre en stemme. Han lyder som en fucking retard på fucking crack og acid. Tinnitus! Oh my god, jeg får da vist selv tinnitus nu. Gider jeg synes ikke se mere af den her video, den er ved at give mig fucking cancer. Lad os gå videre til den næste. Og den næste her, den hedder John Cena Theme Song Bass Boosted. What the fuck? And his name is John Cena. Oh my god. Det er da godt nok noget lorte musik. Hvis det er det musik han hører, er han da godt nok en kæmpe retard med ingen ører. Og hvad med Stakkels Jack? Han sidder bare og bliver filmet uden han ved det. Han sidder bare og smiler og har det sjovt, uden at vide at Ivan lige tager en lortevideo af ham. Han er da godt nok en fucking idiot. Jeg har fået nok af de her fucking videoer fra Ivan. Men der er en sidste video vi lige skal se. Og det er Idiots from 7th grade. Der er vist en vist YouTuber der har stjålet en idé fra Ivan. Men det er fint nok, for det er ham. Så ja, lad os lige tjekke det ud. Prøv lige at se på ham. Han ligner seriøst en fucking gnom. Jeg synes at Ivan burde blive sat på et rumskib og blive skudt ud i rummet med nogle aliens, så ingen nogensinde finder ham igen. Og så han aldrig mere kan lave nogle lorte videoer. Det er alt jeg har at sige. Jeg håber den her video her, den får Ivan til at lade være med at drille andre folk i fremtiden. Og hvis du liker den her video her, så får Ivan arresteret af gnompolitiet. Vi ses, bøs op. Harry is here, out. Feeling like a monster, about to attack the city. The ones who want to shoot me down are all the ones who fear me. I've become a beast and no, I hope you hear me clearly. And while I'm on the beat, I guarantee you're gonna feel me. I feel like Godzilla, maybe a little iller. Kinda like an animal, my jacket is chinchilla. Body green like Skrilla, listening to Skrillex. They say that I'm a killer, when you hear me you gon' feel it. It's Marvin Divine.